Nåde være med dig og fred fra Gud, vores far og Herren Jesus Kristus. Det betyder, at Gud byder dig velkommen her og fortæller dig, at han altid er med dig, både her og hjemme hos dig selv. Hosianna, Hosianna, Hosianna for Herren som kommer. Hosianna, Hosianna, Hosianna for Jesus Guds søn. Sådan sang de den dag i Jerusalem. Og nu skal du bare høre. Allerførst så vil jeg gerne, at du ser forsiden af den her bog. Og der kan du se, hvordan Jesus red på et æsel ind i Jerusalem søndag før påske. For han var blevet en superhelt, og alle folk hyldede ham også med palmeblade på vejen foran ham. Derfor kaldes den søndag stadig for palmesøndag. Og nu skal du bare høre historien om Jesus i Jerusalem. Jesus lavede mange mirakler. Men engang lavede han et mirakel, der var større end alle andre. Han havde en god ven, som hed Lazarus, og han var meget syg. Han var så syg, at han døde, og selvfølgelig græd alle i hans familie. Jesus tog hen til gravhulen, hvor den døde Lazarus lå, og alle stod bare helt stille og tavse og kiggede på Jesus. Hvad vil han mon gøre nu? Stå op og kom ud! Lazarus råbte Jesus, og det gav et helt sæt i alle. Kunne Jesus mon virkelig få Lazarus til at vågne? De holdt alle sammen vejret og tænkte sig, så vågnede Lazarus, stod op og stod ud af graven med et smil om munden. Han var slet ikke død mere. Hurra! Alle klappede og jublede. Jesus var en superhelt. Og I kan jo godt forstå, at rygtet om, at Jesus havde vækket en død mand til live, det løb hurtigt afsted foran ham. Også inde i Jerusalem, den store by. Har I hørt det? Har I hørt det? Sidste nyt, Jesus vækker en død mand, råbte folk fra fortov til fortov. For dengang havde man jo hverken morgenavis, eller radioavis, eller tv-avis, eller sociale medier. Og derfor måtte man råbe nyhederne til hinanden. Wow! Sej, sagde en dame. Hvornår kommer han her til Jerusalem? Jeg har hørt, han kommer her for at fejre påske, sagde en mand. Og alle ventede spændt på, om Jesus måtte ville komme til Jerusalem og fejre påske, for de ville sørme gerne se Jesus lave et mirakel eller to. Søndag før påske vrimlede det med rejsende, så kom til Jerusalem for at fejre påske. Nogle kom til fods, andre kom ridende på kameler eller æsler. Og snart gik der rygter om, at Jesus var på vej. Og ganske rigtigt, sammen med sine 12 venner, kom han, de gik, og han red. Folk havde forestillet sig, at når Jesus han nu var sådan en slags konge, så kom han sikkert på en stor, flot hest. Men niksenbiksen, Jesus, han red på et æsel, som havde sit lille æsel følge med. Og folk, de stimlede sammen om ham. De viftede med palmeblade og sang og spillede og truttede, og der var et vældigt hurlumhej. Folk bøjede sig for Jesus, og de strøede palmeblade på vejen foran ham. Hosianna, råbte de. Det betød ikke, at de skulle hen hos Anna. Nej, det betød, at de hilste den nye konge velkommen, nemlig Jesus, Guds søn. Og Jesus hilste glad på dem alle sammen, mens de sang. Hosianna, Hosianna, Hosianna for Herren som kommer. Hosianna, Hosianna, Hosianna for Jesus Guds søn. Se, nu efter vi har hørt Sigurds bibelhistorie om palmesøndag, så kunne jeg godt tænke mig at vise dig en måde, du kunne lave en palmegren på. Hvis du nu har lyst til at have sådan en, ligesom et flag og rende rundt og sige hosianna eller hurra med. Eller du kan bruge den til at lave et gækkebrev med. Og du kan se, at du skal bruge et stykke grønt papir eller et stykke papir, du har farvet grønt. Så skal du simpelthen lige tegne dine hænder op, sådan som jeg har gjort her.
du kan også tegne to venstre hænder, det er måske det nemmeste. Og så skal du klippe ud, og det gør ikke så meget. Bare man får klippet inden for stregen, så passer det fint. Og så, når man har klippet begge hænderne ud, så, nu skal du se, jeg har nemlig snydt lidt her, som de gør i fjernsynet. Og så tager du simpelthen en limdims, og så tager du imellem dem og lige limer dem sammen, og lægger dem oven på hinanden, så de hænger godt sammen. Så har du den fineste palmegren. Og bagpå, der limer du lige sådan et spyd her fast, enten sådan et grillspyd eller en blomsterpind, du må få af din mor, et stykke tape. Og så har du simpelthen en palmegren. Så kan du løbe rundt og råbe hurra med den, eller du kan bruge den som et gækkebrev. Så kan du skrive noget af det, man plejer at skrive. Mit navn, det står med prikker, pas på, de er ikke sikre. Og så kan du gå hen, eller få lov til at komme hen, uden for din bedsteforældres hus, og sætte den i en urtepotte eller i jorden lige udenfor, og ringe på døren, og så skynd dig væk. Og så skal du bare se, så er jeg næsten sikker på, at det får du et påskeæg ud af. Så det var ideen til et palmegrens gækkebrev. Vi skal høre evangelieteksten til i dag, Palmesøndag. Den står hos Markus og lyder: Da Jesus var i Betania i Simon den Spedalskes hus og sad til bords, kom der en kvinde med en alabastkrukke fuld af ægte, meget kostbare nardusolie. Hun brød krukken og hældte olien ud over hans hoved. Men nogle blev vrede og sagde til hinanden: Hvorfor øsle sådan med olien? Den olie kunne jo være solgt for over 300 denarer og være givet til de fattige. Og de overfusede hende. Men Jesus sagde til dem: Lad hende være. Hvorfor gør I det svært for hende? Hun har jo gjort en god gerning mod mig. De fattige har I jo altid hos jer, og når I vil, kan I gøre godt mod dem. Men mig har I ikke altid. Hun har gjort, hvad hun kunne. På forhånd har hun salvet mit legeme til begravelsen. Sandelig, siger jeg jer, hvor som helst i hele verden evangeliet prædikes, skal også det, hun har gjort, fortælles til minde om hende. Amen. Og så vil jeg læse for jer et digt eller en lille bøn, som er skrevet over den her tekst. Ansigt til ansigt. Du viste mig dit ansigt, gav mig dit nærvær. Jeg så kærligheden og sårbarheden i dine øjne. Jeg tømte min krukke med salve over dig. Jeg viste dig mit ansigt, Jesus. Jesus, lad kærlighedens gnist springe mellem os. Gode Gud, lad den blive til en evig flamme. Amen. Nu vil vi bede og tænde lys. Jesus fra Nazaret, se, vi er kommet for at tage imod dig. Nu træder du ind i vores by, i vores kirke, i vores familier og vores liv. Som verdens sagtmodige konge og ydmyge tjener. I dag på Palmesøndag hilser vi dig med hjertets palmesving. Skønt vi godt ved, at forræderiet også ligger på lur og vil slå ned på glæden. Vi takker dig, fordi du kommer til os, og vi beder dig, forlad os ikke, selvom vi er til svigter. Driv frygten ud af vores sjæle. Hjælp os til at overkomme frygten for corona, for ensomhed, for uvished. Og giv os troen på, at påskesolen vil stå op over jordens splittede byer og lande. Der hvor håb og mismod kæmper mod hinanden. Vi bøjer os for dig, Fader, Søn og Helligånd, livets Herre. Og hør du os, når vi sammen beder.
Vor far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige, skænk din vilje, som i himlen således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og give dig fred. I Jesu navn.